Hej alle sammen, i den her video, der skal vi prøve de her croccantis. Og ja, nu er det bare til at prøve. Ja. Jeg håber, jeg får vanilje, eller... Nej, jordbærsmag. Den her smager meget bedre end sidste gang. Det er det salatsmag. Smager græs. Det er det vanilje. Hvad er det? Det er vanilje. Det er vanilje. Det er fucking vanilje. Det er det, jeg håber, du får. Du får. Jeg fik salatsmag. Den smager godt. Den smager af vanilje godt. Det smager. Det var det for i dagens video. Hej hej.